ret sikker, at de ikke havde før. Det er godt nyt. Det er godt nyt, det her. Ja, det er rigtig godt nyt. Så det, vi venter på at se nu, det er så, når den endelige nedtælling går i gang, at så kommer der mørk røg fra bunden af raketten, fordi så ryger tændsatserne, og så når der bliver lukket op for ilten, så skulle vi gerne se raketten flyve. Jeg kan godt sige over for seerne, selvom I ikke kan se vores to eksperter her, så er det meget spændt. Vi tæller ned igen. 6, 5, 4, 3, 2, 1, yes! Yes! Hold op! Hold da op! Nej! Hvor svært kan det være? Hold op. Nu sender de så signalet til raketten om, at den skal skille sig ad i to. Hvorfor det? Den skal koble rumskibet fra boosteren. Og så skal der folde sig faldskærmen ud bagefter, så kommer de gerne ned i faldskærmen. Så også der har vi live. Så hvad kan vi se? Det? Ja. Der røg signalet. Hvad var det for et billede der? Det var simpelthen et billede fra raketten op mod selve rumkapslen, hvor man kan se, der begynder at komme faldskærm ud. Det er jo helt fantastisk. Det er så sejt. Der er en dukke i. Vi skal lige sige til seerne, at det er en ubemandet raket. Det er en ubemandet raket. Det der, det er simpelthen direkte billeder fra raketten oppe i luften. Det er jo meningen, at den skal 16 km op i luften. Hvad er jeres bud? Det er meget svært at sige ud, fordi vi har ikke dataene, så vi kan ikke se, hvor langt den faktisk er nået op. Men den gjorde det, den skulle. Den startede, og det var sådan set det aller vigtigste i dag, at den løftede sig fra rampen og faktisk fløj og fungerede, som den skulle. Og det var det proof of concept, den dokumentation, at alt det her arbejde det faktisk har båret frugt, som var det aller vigtigste. Nu skal de i gang med at bjerge både motor og rumkapsel. Hvor mange har været bekymret for, om det skulle ramme nogen i hovedet? Her kan vi se den med en... Det kommer ned i faldskærmen. Det ser ikke godt ud. Det ser ikke ud som om, at den er foldet ordentligt ud. Spørgsmålet er, hvad det er, der hænger ned for en, om det er rumskibet eller boosteren. Ja. Hvad er forskellen? Hvad er en booster? Booster, det er selvfølgelig motoren, raketmotoren. Den nederste halvdel af raketten, og rumskibet, det er den øverste. Og nu har vores... Det er billeder fra vores helikopter. Det er det, man kalder en streamer, når sådan en faldskærm ligesom ikke rigtig fik viklet ind i sig selv og falder med for høj hastighed. Ikke? Men nu er det heldigt, at det ikke er et menneske. Men præcis, det er derfor, man afprøver. Men altså det, at man er nået hertil i dag, det er helt fantastisk. Det er stort, super godt. Stort fremskridt. Og så ryger det ned i vandet, og så bliver det bjerget. Og hvad skal der så ske? Så skal man i gang med at forberede sig til næste gang. Ja. Men det her, det er jo... Altså allerede nu er Copenhagen Suborbitals rykket et stort skridt videre. Det er første gang, så stor en amatørraket har fløjet. Det er virkelig stort, det her. Så der er stor lettelse her i studiet, og sikkert også stort lettelse ude på det marinefartøj, der er 3 kilometer fra affyringsrampen Sputnik. Her ser vi altså de to mænd bag denne Tycho Brahe-raket, der altså succesfyldt blev sendt op i luften. Vi ved endnu ikke, hvor mange kilometer man blev sendt op i luften for cirka 4 minutter siden, efter nogle startsvanskeligheder, hvor at tændingen... Ja, I må meget gerne komme med på TV2. Jeg kan høre de to herrer. Jeg ved ikke, om de vil direkte på. Nej, de kan ikke høre mig desværre, men vi vil meget gerne høre dem. De må være aldeles lettet. Og her ser vi altså resterne, eller rakettens... Ja, gør mig klogere, Michael Lindenvørnle. Jamen, det er lidt svært at se, at jeg tror, at det er boosteren, der kommer ned der, men det er lidt ikke... Altså selve raketmotoren. Den har efterhånden faldet så længe, at jeg vil vurdere, at den kommer fra højere. Meget stor højde. Ja, fordi netop faldet skærmen er ikke foldet sig ud, så derfor så... Men igen, det er svært at sige. Det er meget svært. Kom nu med et bud. 16 kilometer, det var målet. Et sted mellem 3 og 16, vil jeg skyde på. Vi siger 12. Det ligner faktisk en tom faldskærm. Ja, det gør det faktisk. Der er ikke noget i den anden ende, synes jeg. Ja, så det er bare fordi, vi ser det på så stor afstand. Så er det måske derfor, den har været så længe om at falde ned. Jeg synes ikke, det ser ud som om, at der sidder noget fast. Plæsk. Nej, det var simpelthen en tom faldskærm. Hvor er boosteren så henne? Ja, er det nu? Ja, det er formodentlig boosteren, der har mistet sin skærm. Fordi vi så jo live-billeder fra rumskibet med faldskærm i. Og det er selvfølgelig trist, hvis den går tabt, men nogen katastrofe er det ikke. Jeg tror, nogen risiko?